er en ganske særlig aften for dem, som er medlem af Danmarks Trekkies-forening. Der er nemlig premiere på den 9. Star Trek-film, og der er altså dannet en hel forening af entusiastiske Star Trek-folk, som hedder, som sagt, Trekkies.dk. Jeg vil gerne sige godmorgen og velkommen til formanden for denne fanklub, André Stær. Godmorgen. Og også godmorgen til Dorte Hansen, som er danmarksmester i Star Trek. Og hvordan bliver man egentlig det, Dorte? Jo, vi startede i 1997 med at afvikle det første DM i Star Trek. Det er så en blanding af skriftlige spørgsmål, som består af videoklip, og så mundtlige spørgsmål, hvor det gælder om at svare først. Vi har også afviklet 2 DM, og jeg har vundet begge gange. Så du er dobbelt danmarksmester i Star Trek? Ja. Men fortæl mig så lige, André, også ignoranter, hvad er Star Trek egentlig for noget? Star Trek er en amerikansk science fiction-serie, der startede tilbage i 1966 med det, man kalder i dag den originale serie. Og den har så siden udviklet sig, så der nu er 4 tv-serier, og der er i dag 9 film at tage af. Og Star Trek er science fiction, når det er allerbedst. Og hvordan er det så, når det er allerbedst? Jamen, så er der jo både en god historie i, hvor vi kan relatere til, hvad der sker lige nu i vores samfund, og hvor vi kan se rumskib, der flyver. Og selvfølgelig menneskelige relationer. Og det er måske en af de tv-serier, der gør det bedst. Og så er der som sagt premiere på den nye film i morgen, som hedder Insurrection. Vi har et klip, som vi lige kan prøve at se, så vi ved, hvad vi snakker om. Take cover! Isolini attacks. The transporters can lock onto them. We have to find shelter. There's a cavern at the base of the next hill. This way. Ja, der var gang i den. Hvad er det, der er så fantastisk ved at sidde og se sådan noget? Altså, personligt for mig er det, jeg kan virkelig godt lide rumskibene, og det der med at skyde med små facer og sådan noget. Det synes jeg personligt er hamrende sjovt. Hvorfor det? Det ved jeg ikke. Det er sådan en lille drengeting, ikke? For andre mennesker, der ligger nogle andre ting i. Der kan for eksempel være, at fremtiden ser så utrolig lys ud. Dog ikke lige på det her klip, vi så her. Men generelt er fremtiden meget lys. Altså, vi møder andre racer fra andre steder i galaksen. Vi har en fremtid sammen. Man har ikke længere små lande rundt omkring på jorden. Vi er samlet i et stort såkaldt føderation. På den måde, der går det hele meget bedre. Vi har udryddet sygdomme osv. Og det er der mange mennesker, der vælger at sige det, som det de godt kan lide i Star Trek. Altså Star Trek er, kan man sige, en positiv fremtidsvision? Star Trek er en meget positiv fremtidsvision. Ja. Er det ikke mest noget for drenge? Undskyld, jeg spørger. Jo, det er der mange, der siger, men det synes jeg bestemt ikke, fordi vi piger kan lige så godt lide al den action, som drengene kan. For mit vedkommende, så vil jeg nu sige, at jeg har det bedst med, at jeg involverer mig i personernes liv. Jeg kan godt lide at sådan følge personerne, og hvad de gør, og hvad de tænker. Du er ikke så meget som for det der med at skyde dem ned? Det er som det, jo, det er også fedt og sådan noget. Jeg koncentrerer mig nu mere om personerne. Hvordan går den? Ja, så der er lidt for alle. Ja. Bestemt. Okay. Hvor mange er I egentlig medlemmer af sådan en fanklub? I Danmark er vi lidt over 500 medlemmer på landsplan. Altså vi har medlemmer fra Esbjerg til Rønne, fra Gedser til Skagen. Så der er ikke nogen steder, man kan sige, at der er vi ikke medlemmer. Vi har stort set i hele landet. Og I har været i gang i cirka 2 år, ikke også? Ja. Men det er vel ikke kun her i Danmark, det er formentlig meget større i USA eller sådan et sted? Kæmpe stort. Meget stort. Ja. Hvor stort i USA for eksempel? Jeg har læst et sted, at mere end halvdelen af USA's befolkning betegner sig selv som fans af serien. Så det er jo et pænt stort tal. Ja, det må man sige. Ja, de identificerer sig med det, kan man sige. Ja. Jeg tror, vi har et klip mere parat. Lad os prøve at se det fra den nye film.
Commander, I'm showing 2 sonar ships on an intercept course. How long till they reach us? 18 minutes. We won't be able to get a transmission out of here for at least another hour. They're hailing us. Tell them our transceiver assembly's down, that we can send messages but not receive them. I don't think they believe us. Why not? Photon torpedo. Isn't that a universal greeting when communications are down? I think it's the universal greeting when you don't like someone. Full impulse. Manifolds can't handle full impulse in the patch, Commander. I sad og grinte lige før. Det er så et klip fra den nye, som sagt. Er den god? Den er ufattelig god, altså. Det er en af de bedste Star Trek-film, der er lavet. Ja. Og der er lavet 9, og det er en af de bedste, den der. Den får vel næppe en Oscar, gør den det? Det skulle lige være special effect, det ved man aldrig. Ja. Ja, som handling gør den måske ikke, fordi der findes så mange andre store film, som folk koncentrerer sig om. Men den har meget god make-up og mange special effects, som de har blevet nomineret for før de tidligere film. Jeg havde sådan en fornemmelse af, for eksempel der, hvor det rystede, sådan, at der er også sådan lidt kitsch over det. Er det en rigtig fornemmelse at have? Eller hvad? Måske. Og det gør måske heller ikke noget? Nej. Er det en del af det? Ja, altså, det er jo et univers, der er meget veldefineret. Vi kender det på forhånd. Altså, der bliver ikke mange overraskelser for os, når vi ser det. Altså, ud over handlingen, ikke? Men der er nogle helt klare elementer, der altid er med, ikke? Og det der med lidt rystede kamera og sådan noget, når det siger bang og sådan noget, det er typisk, det er der hver gang. Hvad så, når I sådan beskæftiger jer med, kan man sige, ude i rummet, fremtiden, og så tror I selv på, at vores børnebørn for eksempel arbejder på månen? For eksempel? Det er jo muligt, at vores børnebørn gør. Ja. Jeg ved ikke, det er nok ikke noget, der sker inden for vores livstid. Nej. Men altså det, at vi får mere kontakt med rummet, er det noget, som I også opererer med som noget, som er realistisk? Jeg ved ikke, at det er ikke noget, vi som forening beskæftiger os med overhovedet. Altså der kigger vi kun på Star Trek. Personligt kan man så have et håb om, at vi måske bruger nogle flere penge og udforsker det mere, ikke? Men som forening er det ikke noget, vi gør i. Det er ren kitsch og kult. Det er ren Star Trek. Det er ren Star Trek. Ren Star Trek. Tak skal I have begge to, fordi I kom.